haft den bedste aften. Hvad med dig? Ja, selvfølgelig har jeg da danset med nogen. Ved du hvad, du skal ikke bestemme, hvem jeg skal danse med. Hvad sker der for dig? Du har slet ikke styr på kællingen. Et par flade skal nok hjælpe. Hvorfor skulle jeg knippe din bedste ven? Han er jo lige så grim som dig. Du er så nederen, det er helt vildt. Hvorfor skulle jeg knippe din bedste ven? Han er jo lige så grim som dig. Du er altid... Er du dum eller hvad? Et nej er et nej. Din lille latterlige mand. Fuck dig! Dit pattebarn. Tror du virkelig, du er den eneste, der kan slå? Føl dig stærk med. Er det alt, du har? Hvis jeg virkelig elsker dig, så vil jeg gøre hvad? Nej, hvis du virkelig elsker mig, så vil du ikke tvinge mig til at gøre ting, jeg ikke har lyst til. Idiot. Det er sgu da ikke gangster at slå på kællinger. Du tabte spillet allerede første gang, du hævede hånden. Der findes ingen undskyldninger for at slå. Ingen. Så søg hjælp, før det er for sent. I Danmark lever 2 piger i hver klasse fra 9. til 3. G i et voldeligt forhold. Er du en af dem, der slår, eller en pige, der bliver slået, så søg hjælp.